Emily var vild. Det var hun. I skolen lød det hele dagen. Emily, det må du ikke. Når hun kom hjem, råbte forældrene. Emily, det må du heller ikke. Når de blev trætte, sagde de, Emily må ikke. Til sidst kom hun til at hedde Emily M. Alle vidste, hvad det betød. Også Emily selv. Men hun var ligeglad. Jeg kan hjælpe dig til at få en rolig barndom, Sagde dukken. Hvorfor vil du egentlig hjælpe mig? Spurgte Emily M. Og så faldt hun i søvn. Derfor hørte hun heller aldrig, hvad dukken svarede.